Hej og velkommen til en lille modding video. Vi skal så småt i gang med at kigge lidt på noget blenderværk. Jeg er ikke løbet lidt tør for idéer til hvad vi skal lave inde i Giants Editor. Andet end at det egentlig bliver bare det samme og det samme. Det kan selvfølgelig godt være der kommer nogle videoer med nogle lygter og nogle ting og sager ind imellem alt det andet her. Ja. Blender. Hvad hedder det? Der skal man bruge to forskellige ting. Og det er lidt nemmere at gå til her i 22'erne egentlig. Mange af de har måske downloadet den sidste nye version af Blender. Det vil jeg ikke anbefale. Det har jeg heller ikke selv. Jeg har simpelthen downloadet en ældre version, der hedder 2.93. Nogle af de funktioner, vi skal bruge inde i Giants Editor, altså, eller ikke Giants Editor, i Blender. Altså, man behøver sikkert have den sidste nye version for at kunne lave de ting, som vi skal bruge inde i forbindelse med at lave noget inde i farming. Så hvis man ruller ind, altså kommer ind på blender.org download, linket skal selvfølgelig nok ligge her i videobeskrivelsen, men ellers er det bare at søge på Blender. Så ruller man ned i bunden hernede, og så står der hernede last blender og så videre og previous versions. Så trykker vi på den. Og så kan vi se, der er 2.7 her og bla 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 en hel masse, og så står der alle versioner herover. Og den trykker vi så på, og så kan vi se at vi har fra version 1 til et eller andet, og så tager jeg 2.93. Og så ruller jeg ned i bunden, og så tager jeg bare den her 2.93.9 Windows X64 MSI. Den der, den har jeg så downloadet. Jeg har så installeret programmet. I kan også vælge en zip-filen eller hvad ved jeg? Det bestemmer I fuldstændig selv. Jeg afbryder lige den der, for jeg har installeret den her version af Blender. Og så skal vi selvfølgelig bruge det her add-on, så vi kan eksportere en i3D-fil og Material Selector også. Så der skal man ind på GND. Den skal selvfølgelig også nok lige smide et link til, og så opretter man sig herinde. Det koster ikke noget. Så får man tilsendt en kode og bla bla bla, og så kan man logge ind, og så er der downloads, og det er fuldstændig samme sted, som vi downloader Giants Editor. Og jeg kan så se, at der er kommet en ny, og den er faktisk kommet her for et par dage siden. Så det kunne godt være, at vi skulle have installeret den. Men det er ikke det, vi skal i dag. I dag der skal vi installere den her Blender Exporter Plugin version 9.0.1. Og den downloader I. Det har jeg altså gjort, det er sådan en exe-fil. Så lukker vi lige alt det her en gang, og den har jeg liggende her. Og så dobbeltklikker jeg simpelthen bare på den, og så spørger den, ja, det må du godt. Og så er der Blender 2.93, fordi den her, den kan ikke installere selv på version 3 og op efter. Den kan kun gå op til, eller under version 3. Så det er noget nemmere at have det her at gøre. Install. OK. Så skal jeg lige lave en lille ting, der hvor I nu har installeret jeres Blender, eller Blender, ikke Blender, men jeres plugin, det ligger her under bruger, og så jeres egen bruger, og så er der en folder her, der hedder AppData, og den er der nok nogen af jer, der ikke kan se, så kan I trykke her på vis. Og så hernede skjulte elementer, den skal være aktiv. Så jeg ser, der er noget forsvandt den. Så trykker jeg lige på vis igen. Og så herovre skjulte elementer. Og så ind i app data, roaming, Blender Foundation, Blender 2.93, scripts, add-ons, og I kan selvfølgelig se den heroppe. Det der er problemet, det er den der står bagefter der. Så den kan ikke finde den. Så jeg klikker lige på den en gang, og så højreklikker på den her og klip. Tilbage i add-ons og sæt ind, og så sletter jeg den folder der. Sådan der. Så skal I lige åbne Blender. Sådan der. I skal faktisk for at kunne installere, hvad hedder den, i 3D eksporteren der, så skal I have installeret Blender først, og det er vigtigt det at sige nu, I skal installere Blender først og lige åbne det og lukke det igen, for ellers så har den ikke lavet de her stier, og så kan den ikke installere det her plugin. Så husk, installer Blender,
åbne det en enkelt gang og bare lukke det ned igen, og så bagefter pluginet, og så kommer vi til det her, hvor vi trykker på Edit Preferences, og så kan I se, at den er allerede der. Hvis den ikke er der, nu kan I se, nu er den væk. Så her Enable, altså I har add-ons herovre, og så Enable add-ons only, det vil sige, den viser kun dem, der er sat til. Så står den sådan her, og så trykker I bare herovre i Search i 3D, og så kommer den her, og så trykker I her. Og det kan godt, at vi skal trykke med en gang. Sådan der, så er den aktiveret. Så sletter det der igen, og så viser vi kun dem, der er installeret. Så lige hurtigt, inden vi skal dykke ned i mere, så herover i siden herover kan I trykke. Så får I Giants i3D Exporter, og det er den del, der skal bruges for at kunne gemme, eller eksportere ud i i3D-formatet. Det kommer vi selvfølgelig ind på senere. Så er der UV Editing, og det er Materials, der ligger der også heroppe, lille, man kan trykke på her. Og så er det også igen i3D Exporteren, og så kommer alle Materials. Så kan jeg for eksempel markere det her, og så sige, det vil jeg have, det skal være wood. Og så skete der ikke noget, kan I se. Det er fordi, I skal ikke trykke på billedet, I skal trykke på teksten der. Sådan der, så ryger den over til wood. I kan også rulle ned. Helt ned i bunden, så kommer alle de her color materials. Øp, så markerer vi lige den der igen, og så siger vi, at den skal være color 0, så er den jo dernede. Color 1, 2, og så videre. Derudaf, og så er der noget hernede, det kommer vi måske også ind på et tidspunkt med noget blink. Men det er sådan, I installerer i 3D exporteren og material til version, husk Blender version 2.93. Så virker det. Det var den lille video her, som vi lige skal bruge til at starte op på. Og jeg håber, at de fleste af jer kan finde ud af det, så er I selvfølgelig velkommen til at spørge. Jo bedre I spørger ind på Discorden, jo mere specifikt I spørger, jo nemmere har vi ved at svare. Der er rigtig mange, der gerne vil svare. Har jeg oplevet, det er super fedt, at vi har så lille community derinde, hvor folk de kan stille spørgsmål. Men husk nu at bare ikke skrive, jeg skal have hjælp til Blender, fordi det er lidt for diffust. Skriv nu, hvad det er, I helt præcis skal have hjælp til, gerne med screenshots osv., så er I næsten sikre på, at I kan få hjælp. Det var en lille video herfra, hvor vi kunne bruge den til noget. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses i den næste. Hej med jer.